Sæt nu. Good dog. Hæb derude. Skal vi forlænge dit abonnement med 3 måneder free of charge? Hvis du kan sige ja til det, så lyt lige godt efter. Det eneste, du skal gøre, som dig, der er medlem, du skriver i kommentarfeltet her, du tagger nogle af de venner, som du regner med, at rent faktisk godt kunne få brug for sådan en online hundetræning her. Tilmelder de sig så, så får de 35% rabat på et 6-måneders eller 12-måneders abonnement. Det eneste, de skal gøre, det er, at de skal bruge en kode, der hedder anbefal. AMBEFAL. Og så tryk anvend på kuponkode, ikke? Så har de fået det 35% på 6 måneder eller 12 måneder. Derefter, så skal de, altså ikke dig, men de skal skrive til support, til vores support, support@dogwhisper.dk, fuldstændig som hjemmesiden, og skrive op i emnefeltet, der skal de skrive anbefal, og så skal de skrive til vores support, at de har tilmeldt sig, og hvilken e-mailadresse de blev anbefalet af. Så de skal ikke skrive, at de blev anbefalet af Karim Jensen eller Michael Petersen, eller, fordi det kan vi ikke søge på. Vi skal søge på deres mailadresse. Så dig, der anbefaler, er altså også vigtigt, at du egentlig fortæller dem, hvad din mailadresse er, fordi det er dem, vi sammenholder mod hinanden, og så giver vi dig helt per automatik 3 måneders forlængelse af dit abonnement. Har du gjort det 4 gange, og er der 4, der tilmelder sig, så har du sådan set et helt års abonnement gratis. Og sådan kan det egentlig køre videre. Og din ven kan selvfølgelig gøre det samme bagefter, hvis de har lyst. Så helt kort sagt, så er det det. Men husk at skrive det og anbefale her i emnefeltet. Du kan også bare sende videoen til din ven, ikke? Men skriv i emnefeltet her, tag dine venner, som der regner med. Du skal ikke bare tag dine venner, du skal tag dem, som du regner med. Godt, du får brug for det her. Så vi ses derude.